Er du ligesom mig, total vild med jul og julestrik, så skal du altså bare med på min juleworkshop. På den her online juleworkshop, der foregår via Facebook onsdag den 5. december kl. 20-22, der vil jeg gå live i de 2 timer og hjælpe dig igennem at strikke sådan en lille fin sok her med en bundehæl, en aftersport heel, og du vil komme igennem en masse andre strikketeknikker. Du får naturligvis opskriften. Og så er det sådan, at i Facebook-gruppen, der kommer til at være en masse andet nissesjov. Facebook-gruppen er åben i lidt over en uge efterfølgende. Du finder et link til den her workshop under den her video, og det koster altså bare 35 kroner at deltage, og det hele det kommer til at foregå via Facebook og i din mailbox. Jeg glæder mig rigtig meget til at se dig. Vi strikkes ved på Facebook.